Her vil jeg så vise, hvordan man plotter de sandsynligheder, som vi udregnede på videoen før, og hvordan vi gør det med Maple. Så først vil jeg gøre tingene lidt større her. Jeg trykker her. Og så er det bedst at starte med at definere et par ting, som vi skal bruge. Så for eksempel, vi ved, at både sandsynligheden og tilstandssummen osv. afhænger blandt andet af K, Boltzmann-konstanten. Så den skal vi bruge, og den kan vi så lige så godt definere med det samme. Så det starter vi med her, og når jeg så vil definere en konstant, det vil sige, at et K skal have en værdi overalt i regnearket, det gør vi så ved at trykke kolon her, og så lige med. Det vil sige, at vi nu sætter K lige med et tal. Så det er lidt anderledes end en ligning, hvor vi bare vil bruge lighedstegnet. Og det er så 1,381 gange 10 i minus 23. Og så for at Maple godkender det, eller for at tallet bliver flyttet ind i selve bogstavet K, så skal vi så ind her. Trykker jeg her, så får vi en menu frem, og der skal jeg så hente det her Evaluate and Display in Line, sådan her. Og fra nu af vil jeg så bruge det her, nu jeg bruger en Vær Contrast, så jeg vil bruge det her Apple lige med. Og hvis jeg bruger en anden slags computer, så vil det stå her, hvad jeg skal bruge. Så det gør vi sådan her, og så kan jeg så se, at det er noget, Maple har accepteret. Den anden ting, vi skal bruge, det er så det, der hedder Epsilon 0. Så vi skal have epsilon 0 her, og det skal vi så også definere som et tal. Men det vi fik, det I fik i opgaven, eller det vi får at vide her, det er, at epsilon 0, en måde at sige det på, er, at det er 2,5 kilojoule per mol. Og det vil så sige, at K, det er enhederne for K er joule. Det er ikke joule per mol, så vil det være gaskonstanten, men det er bare joule. Så vi skal have eller joule per molekyle. Så vi skal have epsilon 0 skal være i enhed af joule per molekyle. Så vi ved, der er 2,5 kilojoule per mol. Det skal vi så lave om til joule ved at gange det med 1000. Og så skal vi dividere det med Avogadros tal for at få det per molekyle i stedet for per mol. Så det gør vi så her. Sådan her. Så det får vi så tallet her. Og så er vi så klar til at definere tilstandsfunktionen. Og den tilstandsfunktion, det er sådan noget, vi vil plotte som en funktion af temperatur. Så vi skal have tilstandsformen, som er Q, som en funktion af temperatur. Sådan her. Og når jeg så, det definerer vi så, og det er så, det udledte vi i sidste video, 1 plus 4 gange eksponentiel funktion opløftet i minus epsilon, der skal herned, 0, divideret med k gange t. Gange t. Sådan her, og når jeg så trykker lige med nu, så vil den spørge mig, der er så to måder, at den her parentes, som vi ser her, den kan bruges. Det ene er som en funktionsdefinition, det er det her, og det andet er, hvis den her står i en tabel et eller andet sted. Men det vi vil bruge det for, det er som en funktionsdefinition, og det vil den spørge mig hver gang, jeg gør sådan noget. Så det går nok ret hurtigt næste gang, jeg gør det her. Så man trykker bare OK, og så går vi så videre her. Nu er den defineret. Så skal vi så have sandsynligheden, for eksempel for grundtilstanden. Det skal så være som en funktion også af temperatur. Og det fandt vi så ud af, at det er 1 divideret med Q som en funktion af T. Jeg spørger den så igen, og det kan vi godt finde ud af. Så skal vi have sandsynligheden af den exciterede hånd. Den skal hernede, den exciterede tilstand. T, sådan her, og det fandt vi så ud af, at det er
eksponentielle funktion opløftet i minus epsilon, så skal vi herned 0 divideret med k og lille k gange med t. Divideret med, det hele divideret med q, som er en funktion af t. Sådan her. Og til sidst, så skal vi så have sandsynligheden for det exciterede energiniveau. Så det bliver en, som en funktion af t. Og det er så lige med 4 gange sandsynligheden for for den exciterede tilstand. Et, som en funktion af t. Sådan her. Og det er en funktion. Og så er vi så klar til at plotte det. Det gør vi sådan her. Først have p, sandsynligheden for grundtilstanden. Så vi plotter sandsynligheden for de exciterede tilstand. Og til sidst sandsynligheden for exciteret energiniveau som en funktion af t. Så det vil vi have. Og det skal ske fra t lige med fra 1 Kelvin og op til, 600 Kelvin. Det var det, vi blev bedt om at gøre. Det gør vi så her. Der kan vi så sige, i Maple er farven altid den første, du plotter, GT, det er den røde. Den næste, det er grøn. Og den sidste, den er så gul. Og det kan vi så se her. Og det er, hvordan man plotter i Maple.